Dags. Vi er Sif, Sebastian, Regitze og Silas, og vi har om fedts nedbrydning og optagelse. Ja, vi vil så snakke om nedbrydning af fedt først og fremmest. Og vi vil allerførst snakke om nedbrydning af triglycerider, eftersom at det er det, vi ligesom får tilført mest af via vores mad. Og vi spiser så det her fedt, og så er der nogle enzymer i vores spyt, som vi så som er i munden. Men det nedbryder ikke helt det her fedt, som vi får tilført. Det nedbryder faktisk ikke engang næsten ingenting af det her fedt. Det er først, når vi kommer ned i mavesækken, blandt andet, at der er noget lipase, som nedbryder det. Men at det sker sådan mest i 12-fingertarmen. I 12-fingertarmen så bliver der udskilt noget galle fra galleblæren, og det her galle, det gør så, at de store fedtdråber bliver til små fedtdråber, simpelthen fordi at gallesalten har en hydrofil og en hydrofob del, det vil sige, den ene del kan godt lide vand, som er den yderste del her, og den anden del kan ikke lide vand, som er den, som vender ind mod fedtsyrene. Efter det så bliver der udskilt noget lipase fra bugspytkirtlen, som simpelthen er de her fedtnedbrydende enzymer, som nedbryder de små fedtdråber, som gallesalten nu har lavet, til de nedbryder til monoglycerider og 3 fri fedtsyrer og et glycerolmolekyle. Det samles så i sådan nogle små miceller, som så kan optages i tyndtarmen via de her mikroviljer, som vi kan se af de her bølger, der er i tyktarmens flade. Efter de er blevet optaget via de her mikroviljer, bliver monoglyceriderne og fosfolipidresterne, de bliver så dannet til triglycerider igen inde i slimhinderne, hvor de så danner noget, går i kontakt med de går så i kontakt med protein og kolesterol og danner noget, der hedder chylomikron. Det her chylomikron, det går så smelter sammen med cellemembranen i en proces, der hedder eksocytose, og det diffunderer så ind i lymfekarrene og videre ud i blodkapillærerne. Og det er simpelthen sådan, vi optager vores fedt, og den måde vi også nedbryder det.